indskyde noget før jeg efter, hvad hedder det? Så er det live, og så venter vi lige på det første øje. Jeg er sikker på, at DN giver en melding, når der er nogen, der kigger der med, med, så vi kan sige velkommen. Vi har også Jørgen Klevin med til os. Ja. Det bliver du præsenteret for. Det er virkelig, det bliver du præsenteret for på et tidspunkt. Må jeg gætte, hvad det er? Det må du gøre. Guldbarometer. Det er nemlig vores guldometer. Guldometer. Har vi købt domænet, Pelle? Det er der en eller anden idiot, der gør nu. Pis. Så tror jeg, at vi har en seer med, og derfor så vil jeg gerne sige hej Pelle. Hej David. Hej Michelle. Og hej David. Og hej Pelle. Hej. Og velkommen til vores optakt her. Vi sidder inde i parken, det kan vi jo sagtens sige. Der er en god hessianvæg her bagved. Den er hvid. Så har du vist ikke set hessian. Det er for lang tid siden, du har været i Jylland. Det er ikke hessian, det der. Vi skal tale lidt om nogle forskellige ting, og først skal vi måske lige for den enkelte seer, der ikke kender Michelle, lige have en kort introduktion. Ja. Den synes jeg, du selv skal. Skal selv gøre det? Skulle du ikke lige introducere, at der er to ting ved Michelle, som er lidt off? Jeg vil godt lige starte med at tænde breaking-lamperne. Ja. Fordi lige nu er han så godt nok lige blevet stoppet af nogle fans. Nu kommer Victor Kommer Fischer. En nyklippet Victor Fischer i det nye outfit. Jeg ved ikke, om I har bemærket, at spillerne ikke har skjorte på mere. De har bare sådan en blå pullover inde under deres jakkesætsjakke. Det har jeg bemærket. Men Fischer er altså i huset lige om et øjeblik. Næsten lige så prominent som mig. Præcis. Lige under. Du har også været ude med en skade, ved jeg. Nej, tak Michelle, fordi du var med. Du er på cykel og har tømmermænd, hvis jeg kender dig ret. Og det er forkert jo. Jeg hader jo at cykle, så jeg altid går jeg, og så tager jeg bussen. Og så har jeg ikke tømmermænd i dag. Ja, jeg fik nogle øl i går, men jeg er ikke tømmermænd. Jeg drak ikke så mange. Jeg stoppede på det rigtige tidspunkt. Knivskarp til forårets første kamp i parken, eller forårets første kamp i det hele taget? Min første forårskamp, ja. Solen skinner. Ja, men det er lækkert. Det går fantastisk. Fra strid frost til solen hver 4 sekunder. Det er dejligt. Det er det. Vi har besluttet, at... Ja, hvad vil du sige? Michelle skal måske lige fortælle, udover at han ikke kan lide at cykle. Nej, det er rigtigt. Og lige hvem han er, hvad han laver. Jamen, jeg er journalist på BT, hvor mit stofområde er at dække FC København. Når jeg altså ikke er på ferie, eller er sendt til håndbold, eller et eller andet. Jeg laver en masse forskellige, men FC København er et af mine stofområder. Har du jo introduceret et legendarisk begreb om transfers? Jeg ved ikke, om det er meget, der har introduceret det, men jeg er meget glad for det. Det er penistransfers, ja. Ej, jeg synes, det kan noget. Det er sådan en måde. Og hvad er en penistransfer? Jamen, det er, når din transfer ikke bare handler om at styrke dit hold, men også at vise, hvor stor du er. Det er fuldstændig fantastisk. Ja. Så langt, så godt. Mm-hmm. Så er vores dagsorden, hvis man kan kalde det i dag, er lige blevet overrulet af noget, der skete i går aftes. Og vi har besluttet, at vi lige skal vende, at nu bliver tændt for et fjernsyn, som vi måske skal have skruet lidt ned for. Hvis det kan lade sig gøre. Nå. Der er sket noget i går. Robert Skov. Årets spiller i Superligaen. Det er rigtigt. Årets danske mål. Ja. Enig? Det er svært at være uenig i, at Robert Skov er årets spiller i Superligaen. Så ville den pris pludselig ikke være noget værd, hvis ikke han vandt den. Så det er jeg 100% enig i. Selvfølgelig skulle han det. Det er jo helt vildt. Det efterår, jeg havde, og det var jeg vel op for, at han kun scorede en i foråret. Det tror jeg er okay, når man så laver det efterår, brænder Superligaen af på den måde, som han har gjort. Så det er meget fint. Og kan han fortsætte? Ikke samme niveau, tror jeg ikke, altså med så mange mål. Det ville være totalt unfair også, at hvis han skulle vurderes på det. Ja, over for ham selv, synes jeg. Også over for modstanderne, det er klart. Men nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, at det var helt unikt, det vi så i efteråret. Men du kan bare se, at han har de her ting. Han har et frispark, som gør, at han kan score mål i alle kampe, selv dem, hvor han ikke har set så god ud. Så han bliver ved med at score mål, og han bliver ved med at være god. Det er jeg sikker på. Og hvis vi startede, kan man sige, foråret med at lave med mål. Samme, det er rigtigt. Han startede med men at lave det stopper? Mål. Ja, det stoppede jo senest jo. Han havde lidt problemer. Ja, han havde. Han har scoret 3 mål i 2 kampe. Ja. Det, altså, han holder den er vel godkendt, kan man sige. Ja. Men hvis vi kigger sådan lidt længere ud i spokhulen,
spiller han på, om et par år spiller han på top 5 hold i en af de store ligaer, eller? Hvor langt er vi ude så? Altså, så er vi længere. Han skal spille for Tottenham, eller han skal spille i Stuttgart, eller? Jamen, det var lang tid, men jeg tror, han er meget fornuftig knægt. Alt hvad vi hører er, at han prøver at tage de rigtige skridt, og derfor tror jeg også, han tager i hvert fald et mellemskridt, for at han ligesom skal til en af de helt store. Så 100 millioner til Ajax? Jamen, det er også det, der er problemet. Det er også der, hvor at hele det her, den her prissætning kontra, hvad er den rigtige plan for ham, kommer i spil. Og derfor tror jeg, at man måske godt kan se ham blive solgt for mindre, end han reelt er værd. Fordi at han hellere vil til den rigtige klub, end at slå en transferrekord, for eksempel. Det tror jeg. Mm. Ja. Spændende. Ja. Vi sidder jo herinde, fordi om 2 timer, knap og nap, der løber FC København på banen. Det er rigtigt. Med Vejle. Mm. Med Finn Bogason. Ja. Med Finn Bogason. Ikke mindst, det har vi brugt en del krudt på. Jeg snakkede med ham i ugens løb, og vi lagde et interview op i går. Fin indsnak. Han virker som en super fyr, ud over det, han allerede har præsteret. hvad bliver det for en kamp i dag? Ej, det bliver FCK-dominans, det er jeg ikke i tvivl om. Jeg tror, den måde, at Vejle spiller deres fodbold på, passer godt til FC København. At ikke ligesom Vendsyssel, der mere er på de her meget kontra og sådan noget. Altså Vejle, det er ikke sådan, at jeg siger, at de spiller tiki-taka, men de vil også gerne have bolden i holdet, og de vil gerne spille på en måde, jeg tror passer meget godt til sådan en til FCK-hold herinde i parken. Og så er der bare noget. Altså nu kommer de ud med 100 i timen, tror jeg, FCK. Det her, det gider han ikke igen ståle, den start, de fik mod Vendsyssel. Og generelt det kampbillede, der var i første halvleg, det tror jeg ikke, han gider. Det kunne ikke, det kan bare ikke se ske 2 gange i træk. Selvom FCK kom tilbage, men også hjulpet på vej selvfølgelig af en udvisning. Hvad siger du, Pelle? Jamen, jeg er bare enig. Nej, men jeg tror, at nu har jeg været på anlæg og snakket med spillerne, og de har ligesom sagt, at det her, det var bare en enlig sval mod Vendsyssel. Altså, vi er bedre, og Vind sagde også, for hvis vi havde lavet et mål mere, så var der ikke en kæft at snakke om det. Og det er sådan måske lidt et wake-up call, men det sker jo, det er bare et bump på vejen. Altså, det er, vi kommer til at trylle det med, og jeg tror også, Vejle har ikke redskaberne. Altså, at gøre det med FC København, det har de altså ikke. De har de ikke sådan en stor kroat eller sådan et eller andet? Jeg mener, de kan selvfølgelig få et eller andet fluke, men jeg mener, det er ikke et hold, som skal kunne true os, og slet ikke herinde i bakken. Altså, det tror jeg ikke på. Og jeg er totalt optimist. Skal vi lege? Jeg siger 3-0. Ja, jeg tror, FCK vinder 2-0. Jamen, jeg plejer også at være jubeloptimist, så må jeg jo op. Jeg må op. Ja, så er jeg også på en 3-0. Ja. Og så er der jo en lille ekstra joker i dag, eller en stor joker. Victor Fischer? Ja, det er rigtigt. Er det en stor joker? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, han starter ude. Der er lige en idiot her om 3 minutter, når vi ser startopstillingen. Men nej, jeg var faktisk oppe at se dem. Jeg så reserveholdskampen mod FC Nordsjælland. Kamp og kamp. FCK blev kørt fuldstændig ud af det der kunststoftæppe deroppe. Men han var ikke så i øjnefaldende. Det kan godt være, han er klar, men han er ikke på sit topniveau. Det er han langt fra. Så jeg tror, at han starter ude og skal ind og have en halv time måske, og så bygger man ham ligesom op. Lad os se. Når han er der, så vil han jo gerne spille. Jamen det er jo det. Altid. Det er det, jamen jeg taler lige færdigt. Det er det, der for mig gør, at han starter ind. Okay, det er spændende. Han starter ikke ind. Jamen meget på Fischer. Der er en, der spørger, hvor lang tid regner I med, at der går før Fischer når sit topniveau igen? Jamen, jeg tror på, at han har haft en lang recovery. Nu snakkede jeg med ham ude på 10'eren, og han sagde, at... For jeg spurgte, kan man bruge sådan en kamp, hvor man bliver mod 6-0 til noget som helst. Han sagde, jeg kan bruge den til en masse. Altså på at se, er min fysik, der er jeg der. Og det er jeg. Ja. Altså, jeg spillede bare for mig selv. Ja, det må man sige, det gjorde. Ja, så jeg tror... Jeg tror, han ville også være klar til at spille 90 minutter, så han sagde, at jeg kan sagtens spille fra start, hvis Ståle vil have det. Og han vil jo spille, så det, jeg tror, det er et spørgsmål om, hvor hurtigt Ståle vil have ham ind. Altså, man kan sige, nu har vi et interview med Thomsen senere. Hvis Thomsen ikke får sat noget mere output, som man selv kalder det på sine ting, så tror jeg, det kan gå stærkt med at få introduceret Fischer til holdopstillingen igen. Jeg tror også, han er rimelig klar. Sidst jeg så ham, der var det noget konditionsmæssigt, så det ud til. Altså, han skal lige have lidt længere tid end de andre til at puste ud og sådan noget. Det kommer han hurtigt efter, det er jeg sikker på. Og inden vi lige går videre, så tænker jeg, at den der 6-0-kamp, ikke, de taber ugen før, taber reserveholdet til Brøndby, hvor de også bliver smittet midt over. Ikke? Altså,
det er jo lige for alle. Altså, det er jo ikke sådan, så Nordsjælland stiller med hele deres første hold og har hentet to stjerner i Juventus. Det er jo også deres reserve. Ja, det er det samme med Brøndby. Ja. Hvad fanden sker der? Jamen, det er svært at sige. Det er jo meget, man kan sige. Jeg synes, det jeg kunne se på den kamp oppe i Farum var, at FC Nordsjælland gik til den på en meget mere sådan, nu siger jeg, seriøs måde. Men på en anden måde end FCK, det var helt tydeligt, at de var der for at give præcis de antal minutter til de her spillere, der nu engang skulle have minutter. Og så ikke så meget andet, altså mens Nordsjælland var der for hele tiden at spille folk ind i det der koncept, det der helt klare koncept, de har. Så der er to forskellige tilgange til det, hvor det ene var at gøre nogle spillere klar for FCK, og det andet hos Nordsjælland er hele tiden at sørge for, at de spiller på præcis det koncept, de nu engang skal. Så du kan også se det på, altså Søren Krog, deres assistent, han stod hele tiden ude i feltet og dirigerede. Der var ikke en, hverken Næstrup eller Bort Vikens, der var ude af boksen. Nej. De sad bare lidt nede og kiggede. Okay. Der er et spørgsmål? Ja. Er det ikke et kæmpe problem, at der er umiddelbart er så stor forskel på startelveren og reserverne? Hvem er det, der spørger? Det er Jakob, der spørger. Det er Jakob. Jamen, hvis jeg svarer, så tror jeg ikke, at man skal lægge for meget i. Der er niveauforskel på reserveholdet og på første holdet, men reservespillerne, der er jo nogen, der stadig viser sig frem. Sådan en som Darami var rigtig god i den kamp. Han mangler så også output, han mangler noget slutprodukt, især i den kamp. Men han var kæft for en god, altså det var helt vildt. Han var sådan en spiller, der virkelig, han var bare hele tiden i øjnefaldene, hvor sådan en som Peters og Mudrasja var lidt mere, de var der bare. Men jeg synes, der er noget niveau på Varela også. Jeg synes, der er niveau på, altså sådan en Mudrasja, han vil også kunne gå ind på et hold og ikke falde igennem på første holdet. Så jeg tror ikke, man skal tage det som om, at der er så stor forskel på reserver og på førsteholdsspillere. Jeg tror også, FCK, som vi var inde på, bruger den til noget lidt andet. Ja. Og så tror jeg, at der er den FCK-effekt, at alle de andres reserver, lige så vel som førsteholdsspillere, vil rigtig gerne vinde, når de møder FC København og møder Victor Fischer og møder FCK's to nye udlændinge spillere. Ja. Det tror jeg ikke, vi skal være. Her der ligger vores apropos output, vores Jørgen Klevin output. Lækker. Det er vores gulometer. Og jeg hæftede mig ved, at du lovede en sejr i dag. Ja, det er rigtigt. Det er alligevel en okay vanvittig farve, jeg valgte der. Jamen, midt det på guld. Prøv at høre, det er der er gået et andet galt. Baby blue, det er jo og ny og hvis man ikke lige sørger for, at den chancerer lidt, så man kan se det guld, så kunne det jo ligne noget, vi slet ikke bryder os om, nemlig kombinationen af blå og gul. Så ja, det er virkelig stor kunst. Hvad med Midtjylland, vinder de også i dag? De spiller i morgen, ikke? De spiller i morgen. I morgen, ja. Ja, de godt. Har fire mandagskampe ud af seks, det er rigtigt. Så nu skal vi bare fortælle mig, hvem de møder, så kan jeg måske... Det er et godt spørgsmål. Det kan vi så ikke lige... Ja. Samme dygtige sportsjournalist, der er kommet... Ja, mega godt forberedt. Q-karten, de ligger derhjemme. Der var en printer, der ikke virkede. Jamen, jeg har jo... Ja, mit arbejdsliv, det er dag til dag. Så, hvis jeg siger FC... Nordsjælland. Præcis. Ja, men FC Midtjylland slår FC Nordsjælland. Ja, der er noget... Det er sådan rigtig kliché, men det er mænd mod drenge. I morgen aften, der er stadig et point, og hvad gør det for FC Københavns guldchance? 0 til 100? Ja, men altså, jeg var jo inden vendsysselkampen, og sådan er det jo. Man skifter jo hele tiden. Det er det, der er med sådan et barometer, så vi kommer til at skifte lidt frem og tilbage. Der lå jeg jo heroppe, der synes jeg hele tiden, FCK havde det her forspring, men jeg synes, vi ligger på 60 eller sådan noget. Okay. 60? Ja. Ja, jeg synes stadig, at FCK er favorit, men det der er med FCK og Midtjylland i forhold til Superligaen, det er, at Midtjylland er så gode til at spille Superliga. Altså, det har Ståle også sagt, men det er de bare. Altså, de ved bare, hvordan de skal vinde en Superliga-kamp. Og det gør FCK også, men FCK har fået en anden stil, hvor at det også handler, der skal også sættes nogle gode angreb sammen for at score mål. Det kan man så sige, hvis Robert Skovren scorer på sin frispark, så behøver der ikke. Men Midtjylland har bare sådan en mere brutal stil, der sådan... svært at stå imod i 90 minutter. Så 60. 60%, og ja. vi ligger på 70'er. Så okay. vi skal lige være lidt mere jubelærende optimister. Der er et spørgsmål igen. Ja, Brian spørger, om jeres guldbarometer ikke er sat en anelse højt. For som man siger, så vinder FC Midtjylland jo konstant, og der er kun et point ned. Ja, burde det ikke være 50-50? Altså argumentet for, at det ligger over 50-50, kan man sige, det er jo, at det bliver sikkert de to kampe, der er afgørende, og hvis vi ikke troede, at vi kunne få
3 eller 4 point i de to kampe, så skal vi sgu lige så godt melde os ud i turneringen og så bare spille reserveholdsbold. Altså så er der ikke, altså, og jeg ved godt, det har ikke været nemt, altså, vi har jo fandme fået klø af dem, men hvis vi ikke kan få 3 eller 4 point der, så og lige så godt gå ud i carporten og smide et ræb op over en vægt, og så hænge. Så. For mig der er det sådan noget mavefornemmelse. Altså, jeg har været jo med her i 25 år, og det hold og det, som holdet og klubben kan for tiden, det tilsiger, synes jeg, at når man kommer helt op på topniveau, så smadrer man alt og alle. Det tror jeg på sker jo. Og spiller du lige anciennitetskortet der? Lige, ja. Hvor gammel er du? Hvem spurgte? Brian, hvor gammel er du, Brian? Det er sådan, det er jo en mavefornemmelse. Altså, jeg nogle sæsoner der har jeg en god fornemmelse, nogle har jeg en dårlig, og jeg har en ualmindelig god fornemmelse. Nå, men et point. Altså, det er også, det er bare, når man ligger forrest i ligaen, et point, point og en god, en fin, bedre målscore. Ja. Det er jo altså så næsten to point foran. Yes. Det er stadig en fordel. Ja. Så står der VAR. Uff. Skal vi lige, på baggrund af afstemningen. Ja, vi har, der har jo været en del underlige eller fejlkendelser. Der har været nogle karantæner, der er blevet trukket tilbage og sådan noget. Så vi har ligesom spurgt vores fans, og jeg tror, at dem, der følger os, der var et resultat, der hed sådan noget 73%. Er det rigtigt, Dejan, du sidder med grafikken derovre? Ja, lige nu. Som ikke den er her, men... Nå, okay, men det var noget i den stil. Som støtter flest for, eller flest, flest for at man skal indføre VAR i Danmark. Mm. Hvor er du? Oh, jeg er sådan rigtig... Måske skal vi faktisk lige høre Robert Skov, inden vi har en interview med Robert Skov, hvor han fortæller, hvad han synes. Skov, der har været meget diskussion her sidste weekend om dommerne i Superligaen, men hele VAR-diskussionen er jo ikke ny overhovedet. Hvad tænker du om VAR og eventuelt VAR i Danmark? Jeg synes, det er en fin diskussion, og et godt spørgsmål, nu er det jo kommet mere og mere ind. Jeg har det sådan lidt blandet med det, fordi jeg synes, at det har også været lidt charme ved det, at det er mennesker, der styrer kampen, og jeg ved godt, hvor frustrerende det kan være, hvis dommerne laver en fejl, men vi laver jo selv fejl inde på banen som spillere, og dem kan vi jo heller ikke rette op på med, at der lige bliver vist noget på video, og så kan vi få lov til at gå bag i tiden, og så sparke et eller andet nyt. Så jeg synes, det er sådan lidt både over, fordi at, jeg synes, dommerne gør et godt stykke arbejde. Jeg synes, de er under stor kritik ofte. Men jeg synes, de gør et stort stykke arbejde og gør selvfølgelig deres bedste. Fejl, de sker, og lige så vel som det sker for os på banen, lige så vel som det sker for trænere. Så det synes jeg også nogle gange, man skal huske på. Men også til tider kan være en god ting, hvor at der er åbenlyst ting, som bare skal være på plads, som kan være overset af fordi at man ikke lige får det set, fordi at der er vinkler, der ikke lige bliver dækket af dommerne og så videre, fordi at de ikke altid kan være inden for en halv meters afstand eller en meters afstand, så i disse situationer så kan det også være rigtig godt. Jeg håber ikke, at det bliver sådan, at det kommer til at forstyrre for meget spillet, og det kommer til at tage for lang tid. Jeg siger lige til mig. Ja, mere det sådan, det bliver sådan lidt for amerikansk fodboldagtigt, så jeg kan godt lide charme med fodbold, og at det er mennesker, der styrer det. Så det, jeg hørte dig lidt sige, er, at det er måske som en lille rettesnor, men ikke noget, der må tage overhånd? Ja, jeg synes, det skal være en fin balance af det. Jeg synes ikke, at det skal være for meget. Jeg synes, under VM var der rigtig meget af det hele, og det var meget under fokus. Det er spillet, der skal være i fokus, og det handler om. Det er en svær diskussion. Jeg synes, det har været fint at få det der udvalg ind, som kan kigge på tingene efter kampene. Og ligesom få rettet nogle ting, hvis der har været nogle fejl. Det synes jeg umiddelbart har fungeret godt i forhold til de ting, jeg har læst. Og ligesom også har været med til at sørge for, at reglerne er blevet overholdt. Så det synes jeg egentlig har været en god start også i forhold til det. Tak skal du have. Så. VAR, ja. Hvor er du? Jamen, jeg er jo en, jeg skulle til at sige gammel romantiker, men jeg er nok en ung romantiker. Jeg kan jo stadig huske også at være fodboldfan, og jeg synes, at det er sådan, som det er nu, synes jeg i hvert fald ikke er specielt fedt, at man sidder ligesom og venter på, er det her et mål, eller er det ikke et mål? Altså, den der forskudte jubel, eller hvad man siger, eller mangel på jubel. Jeg synes fodbold er underholdning for mig, og hvis vi hele tiden skal gennemse en masse ting, så
jeg tror bare, vi mister den der umiddelbarhed, den der umiddelbare glæde, som et stadion skal, altså et stadion skal jo eksplodere, når der bliver scoret mål. Sådan ser jeg det i hvert fald. Så, og ikke sidde og vente. Ikke sidde og vente og sådan lige kigge omkring. Altså, ja. Eller altså, værst af at få jublet færdigt, og så lige pludselig så har du taget et mål fra en. Så som det er lige nu, synes jeg, er jeg ikke specielt glad for det. Men det er vel ikke, der er jo nogen, der siger, det er sådan noget med det tekniske, det gør Robert Skov blandt andet, han siger, nu går det for langsomt og sådan noget, ja. men du er mere i romantikken, altså, og ikke hvis teknikken er der, så, fordi jeg er i den anden boldgade, jeg synes, det er mega irriterende med mål, der bliver anerkendt, eller udvisninger, der ikke skulle have været der, og specielt det sidste, ja. Udvisninger, der ikke bliver fanget. Det, jeg har mest med lige nu, det er jo det her danske setup, hvor at der er en fodboldkamp på lige nu, ikke? Hvor de har taget et kamera ud, ikke? Og det står og har solen lige i panden, ja, eller mindre. Ikke? Så du har for os en eller anden, altså det kræver også et andet teknisk setup fra tv-selskabernes side, for det nytter ikke noget, at du kan fange en hel masse, når Brøndby, FCM og FCK spiller, med alle de andre kampe, der får dommeren ingen hjælp. Nej, så der er også noget der mangler. Men noget af det, Robert, du siger, er, at alle begår fejl. Spillerne begår også fejl, og noget af charmen ved fodbold er også, at dommeren også begår fejl. VAR er jo blevet et issue, fordi det er blevet så kæmpe store summer og de der kæmpe store turneringer, der synes man simpelthen ikke, man kan bære, at det hvis en fejl bliver turneringsafgørende. Jamen, hvad tænker du om det? Jamen, jeg tror også, og det er jo lige så meget, den kan jeg jo godt tage også lidt på min kappe, fordi jeg er også en del af det her mediebillede, og vi er blevet meget sådan fokuseret på dommernes fejl. Så vi bærer måske også, eller det gør vi bærer en del af skylden for, at det er blevet et kæmpe fokuspunkt. Jeg synes også, at man gerne må fejle. Jeg synes også, at vi skal også være bedre til at sige, at hvis en offside, det er lige et knæ, der kommer foran, som jeg tror, det var måske i går i den Manchester United-kamp, jeg så, der blev scoret et mål, og så sådan man bag, og siger, han er jo faktisk offside. Så siger man, prøv at høre, der står altså en linjedommer derovre. At han ikke lige ser det knæ, det må vi leve med, synes jeg personligt. Så jeg er bare der, hvor jeg vil gerne have, at fodbolden bevarer sin den der umiddelbarhed, og der skal være plads til, at der skal i hvert fald, folk skal i hvert fald have lov til at juble, når der bliver scoret mål. Det er det vigtigste. Ja, og en del af fodbolden er vel, at de tre eller fem, eller hvor mange dommere der nu er, altså det, der er jo der er offside, eller der er mål, eller hvad det nu er, hvis de kan se det. Det er vel ligesom en del af præmissen. Kan vi få sådan en ned, op, lige ud for VAR? Ja, for mig? Op for VAR. Ja, dernede. Og jeg er måske midt imellem. Jeg er måske lidt sådan en Robert Skov, der siger, der hvor det kan hjælpe at gøre noget, der er det fint, men det må ikke tage 2 minutter, og det må ikke være 8 gange i løbet. Nej. Og det ved jeg ikke, hvordan man... måske der har været snak om det der med at kunne smide et kort, ligesom i tennis. Tag en VAR, det ved jeg ikke, en gang i kampen eller et eller andet. Nej, det for den er du ikke. Nej. Ja. Pas. VAR med måde, tror jeg lidt, jeg er på, måske. Ja. Det fungerer, altså det fungerer vel sådan, at spillet spiller fuldstændig, som det gør normalt. Der bliver offside, der er mål, der er frispark, der er alt muligt. Og hvis der er noget, som en fjerdedommer står derude og ser, kan se på skærmen, eller kan få meldt ind fra en producer, hvor der er en albue i hovedet, der er, du ved, der er faktisk straffespark, der hvor han dømmer frispark, work. Så kan man, altså, så du får egentlig et flydende spil, men der hvor der er de der helt oplagte, der synes jeg altså, man skal gribe ind. Problemet er jo, at det er hoveddommeren, der så har afgørelsen, og så vil der blive en masse, kan der blive polemik. Jamen, det er jo ikke fordi, der ikke er polemik, når der er tvivlsspørgsmål på fodboldbanen. Altså, det er... Skal vi slås? Det kan vi da godt finde ud af. Nå, men altså, jeg er den eneste, der er aligned med sådan, befolkningen derude, som, som gerne vil være. I er nogle outsider, nogle gamle... Du er 73%. Betonstormer. Jeg er 73%. Mig og UEFA og FIFA, vi er bare... Så står der truppens bredde her. Er Sotte Bengtsson god nok, og kan vi undvære en døj? Hvordan synes du, FC Københavns trup ser ud breddemæssigt? Jamen, når alle er klar, så er det altså efter sejlen en god bredde. Det er det bare. Det er jo ærgerligt, at præcis de her spillere er jo rigtig gode eksempler. Det er jo ærgerligt, at også sådan en som Pieters, han ikke har det niveau, som man måske havde håbet, at han ville have, eller Ståle havde i hvert fald, for ellers har han ikke smidt alle de millioner. Så sådan en som Pierre Bengtsson har man også fået selvfølgelig brugt lidt for mange penge på og givet en lidt for lang kontrakt. Han er jo blevet gammel, men altså... Han er kun 30, ikke? Jo, han ligner bare en på 45, når han løber rundt derinde og krabber rundt inde på venstrebakken. Men jo, han er kun 30, og det er jo ungt jo. Det ved vi om nogen. Det er jo fandme. Så man jo, altså jeg har børn på 30. Ja, præcis.
Nej, men det er rigtigt. De her, jeg tror, sådan en som Papagiannopoulos, han skal bare lige ind i det. Han er sgu ikke så dårlig, som man tror. Han skal lige skrue 5% ned. Jeg snakkede med Ståle om det i løbet af ugen her, og han sagde, han ville det bare for meget. Ja, han var bare overtændt. Mm. Han ville ikke lade kampen komme til ham. Nej. Så han skal bare lige, du ved, det bliver meget bedre næste gang, fordi vi har lige fået talt med ham om, gå nu bare ind og tage den med ro, fordi han var alt for aggressiv i sit spil og skulle jage alting. Ja, altså, hvor det skal han ligesom lære. Men det er naturligt, når man har siddet så længe, og så får man chancen, og så eksploderer det bare. Ja, ja. Og Ndoye, han er jo super vigtig, men alle hold har jo en eller anden spiller, som er helt sindssygt vigtig. Og der, så er Ndoye bare efter Københavns. Men et angreb med Victor Fischer og Jonas Wind, eller Victor Fischer og Peters, det kan altså også godt noget i en Superliga-sammenhæng. Det er der altså ikke særlig mange andre Superliga-klubber, der kan mønstre. Så en offensiv skov. Og en offensiv skov, og lige pludselig så kommer Varela ind, og hvis ikke, jeg kunne godt forestille mig, han også kan komme ind og få nogle minutter på en kant måske. Og måske endda, hvis ikke Pierre Bengtsson han opper sig lidt, så tror jeg også godt, at man kunne se to højrebenede backs. Mm. Ja, der er et spørgsmål. Der er et spørgsmål fra Mads, som siger, Michel, din transferhaj. Hvem kommer som næste transfer, og hvilken position? Ej, det er et meget svært spørgsmål. Der er så langt til, så altså, det ved jeg simpelthen ikke. Men, men jeg vil gerne komme med bud alligevel. Lad mig sige, at det vil ikke overraske mig, hvis der kom en venstrebenet spiller, der kunne dække noget af over på den kant. Men der kan bare ske så meget i de her måneder, hvor at transfervinduerne, det er de perioder, hvor man ligesom kan få registreret sine spillere for sine spillere ind, men der foregår hele tiden, man undersøger hele tiden, hvilke spillere er mulige osv. Men man vil jo heller ikke lægge sig fast på noget nu, hvis der lige pludselig viser sig en fed mulighed om 2 måneder. Og der er noget, hvis nu forskel på, om det er Champions League eller Europa League. Ja, for det betyder vel også noget, både pengemæssigt, men også hvad man forstærker sig til. Ja, jeg tror ikke, at det betyder så meget i forhold til Ståles budget. Som jeg forstår det, de budgetter, de ligger sådan rimelig klare. Men det betyder noget i forhold til, hvilken slags trup han skal have. Vi har jo sendt dig lidt i retningen af Ghana, så om et par uger, så er du meget klogere på den historie måske. Ja. Vi har lidt coming up med noget med en prøvetræning og noget, så meget sjov historie, der dukker op på det. Det er jo jeres historie. Jeg kan ikke bare komme og stille jeres historie. Jeg ved jo godt, når jeg siger det til dig, så er du allerede på et fly på vej til football. Der er en fyr, der hedder Jakob, der spørger ind til Darami, og jeg vil gerne have din vurdering. Jeg spurgte jo Ståle om det, han sagde. Altså, han skulle faktisk nok have haft 15-20 minutter imod Vendsyssel, men han var sådan lidt... Man skulle bange for, hvis Ndoye så blev skadet eller et eller andet, så stod de der i en dum situation. Men altså, han siger, han synes egentlig, at Darami er så parat, at han skulle have brugt dem der. Ikke? Jo. Hvorimod han siger, at Varela og Mudrić, det var ikke sikkert, at de skulle ind. Altså. Nej. Nej, men også, jamen, i forhold til den kamp, tror jeg også, at... Prøv at se, hvordan FCK scorer målet. Det er jo ligesom Falk, der bryder kæderne og kommer igennem. Det er jo sådan noget, som Darami han ville kunne. Fordi at det, der så ud til at være strategien at komme over kanterne, det fungerede jo bare ikke efter hensigten. Der kom jo ikke nok indlæg, også fordi Pierre er for langsom til at sætte sin direkte mand, så han kan ikke rigtig komme fri til det indlæg. Det minder mig om Morten Bisgaard i gamle dage, kan du huske det? Han skulle altid runde den samme mand tre gange. Altså, han kunne godt drible forbi den, men han blev indhentet, ikke? Så han skulle lige drible forbi den samme mand 3 gange. Det var det, og Pierre i sin prime, det var jo, der havde han jo sin fart, og så kunne han ligesom gå direkte mod baglinjen. Nu er det som om, han skal trække sådan mere sådan 45 grader ud mod venstre for ligesom at få pladsen her, og så det er bare ikke lige så god en position eller lige så godt et udgangspunkt at lave et indlæg fra. Men så sådan en som Darami tror jeg også kunne have været spændende god. Spændende faktisk, at Ståle for en gang skyld siger det efter en kamp, som alle har stået og råbt og skrevet under kampen. Det tit så har han alle mulige grunde til, hvorfor. Men der var han sådan rimelig klar til dig og sagde, jo, det skulle han måske. Men der var også lige gået 5 dage efter kampen. Ja, det hjælper altid lidt på hans. Nu er vi ved den der gennemgang. Thompson står der her. Kan han slå igennem efter København? Jeg begynder... Skal vi høre, hvad han selv har at sige? Vi har jo det eksklusivt. Det er eksklusivt, fordi det kun bliver vist her, og vi ikke har smidt ud nu. Så vi har en interview med Thompson, som vi gerne vil smide på. Nikolaj, det har været sådan lidt 2 skridt frem og 1 tilbage for dig i din tid i FC København. Det er vel ikke helt forkert at sige, der har været nogle skader og sådan noget.
Nu har du fået noget spilletid her fra start. Du spillede også de sidste tre kampe fuldtid, så vidt jeg husker, inden vi gik på pause. Hvad er det, der gør, at vi skal tro på, at du skal tro på, at det er nu, du virkelig slår igennem og bider dig fast? Jamen, jeg tror egentlig, det er lidt min karriere i en nødskal. Det er aldrig sådan kommet fuldstændig naturligt. Det er altid skulle gå igennem hårdt arbejde. Og det er også den vej, det er gået her. Selvfølgelig en svær start, og hvor det tog lang tid at finde mig selv, men jeg synes, specielt på træningslejren begyndte jeg at mærke nogle ryk hen imod det, jeg, sådan, jeg ved, jeg kan, og mit optimale jeg, der synes jeg, det gik rigtig godt, og så ja, har jeg fået lov til at spille lidt nu her. Måske også i forbindelse med, at der har været nogle skader, og jeg har begyndt at vikariere lidt. Hvad er det så, du skal vise, hvis du skal gøre den vikartjans, den permanent tjans? Ja, det er klart, jeg skal begynde at Er der mange ting, der egentlig skal ind? Jeg føler, at der er aldrig, man bliver nødt på husk også, selvom det ikke er, at det er forløbende. Så skal jeg selvfølgelig nogle situationer på at score på noget. For eksempel, når du står på midt over. Ja, helt klart. Det er også det. Måske sålet nogle gange har manglet for mig, det er de sidste ting, de sidste afgørende pasninger eller scoringer. Nu har jeg været heldig, at vi har så mange andre, der bidrager med målene, så det måske ikke har set så kritisk ud, men det er klart, at det er også noget, jeg stræber efter hver dag til træning. Hvis du nu fik lov at klippe dig skaldet og lege ståle en dag, vil du så, hvor vil du så sætte dig selv på holdkortet? Vil du helst spille på midten, eller er du glad for at ligge på kant? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg kan rigtig godt lide at spille inden centralt. Det er ikke nogen hemmelighed. Men lige nu har vi to helt fantastiske spillere derinde, og de gør det virkelig godt. Så jeg ved godt, at det er måske ikke lige der, jeg skal spille mig til det helt store chance. Men jeg kan rigtig godt lide at spille derinde. Så ja, det er svært at svare på det der. Så hvis du bestemmer, så er det der, du ligger ind? Ja, det er det nok. Super. Og kampen mod Vendsyssel, det var bare en enlig svale, eller er det egentlig sådan lidt noget, man tænker, puh, er vi ikke bedre? Kan vi virkelig blive rystet på den måde? Jeg synes ikke, at vi skal gå i krise over den her ene præstation. Vi får trods alt et point med, og jeg synes, vi har vist nogle rigtig gode takter. Jeg synes, vi ser gode ud til træning, vi ser gode ud på træningslejren, så vi skal egentlig bare holde hovedet højt og blive ved med at gøre det, vi ved, vi er gode til. Så kom der en lille bump på vejen, og det kommer der en gang imellem. Det er svært at gå igennem en sæson uden de her små bump, men det er selvfølgelig også en, hvor vi lige skal hanke os selv op. Det er måske meget godt, den kommer nu. Så vi lige kan kigge hinanden i øjnene og sige, okay, nu ved vi, at vi skal være der 100% hver gang, fordi der er ikke nogen lette kampe i Superliga. Så når vi hæver pokalen, så kan vi tænke på den her kamp og tænke, det var det, der gjorde, at alle lige strammede ballerne de sidste 5%. Helt klart. Og det er også det, der gør, at Vejle de får ingenting mere på parken. Lige præcis. Tak for det. Yes, så er vi tilbage. Perfekt. Yes. Han kom jo med nogle af de pointer, jeg egentlig også gerne ville være kommet med. At, jo, men du spurgte mig, om han kan slå igennem i FCK. Jeg begynder at blive... Er han slået igennem i FCK? Nej, det synes jeg ikke. Ikke hvad jeg forventer i hvert fald af en FCK-spiller, eller så tror jeg heller, nu lægger jeg lige over i munden på jer, hvad I forventer. Altså, hvis I vil også gerne have en spiller, som går ind og er god på et gennem en længere periode. Det er jo, der er nogle peaks, men der er også bare der er også mange kampe, hvor han ikke bidrager med nok, synes jeg personligt. Så jeg synes, at kan han slå igennem? Jeg begynder at blive i tvivl. Jeg synes, vi er nået så langt i hans FCK-karriere, og han har haft de muligheder, altså kontinuerlig spilletid, hvor han ligesom skulle have grebet chancen. Så nu, når Victor Fischer kommer tilbage, så begynder han at spille den mindste kant, tror jeg. Han siger også selv, at det, han mangler, det er at få noget output på, altså noget assist og noget, nogle mål og sådan noget. Altså, det er jo, og han, hvis han snakker om en pointe, du også har, han måske hellere vil spille inden centralt. Ja. Og det får han jo ikke rigtig chancen. Nej, men det er jo det, fordi centralt, så er det jo ikke, altså i hvert fald en FCK-central midtbanespiller, bliver jo ikke nødvendigvis bedømt på statistikkerne, på mål og på assist. Så derfor, jeg synes også, at hans spidskompetencer er bedre på midten end en moderne kantspiller. De skal have noget mere fart, de skal have noget mere gennembrudsstyrke, de skal kunne noget ekstraordinært, ellers så skal det et godt spark eller et eller andet, hvor han er mere den her sindssygt pasningssikre spiller, som vil være
her. Jeg tror, han vil kunne gøre lidt af det, som Falk også kan inden for den centrale midt. Selvom Falk har nogle andre ting også ovenpå alt det her. Men jeg synes også, at Nicolaj Thomsen er en central midtbanespiller i FCK-regi. Så fremtiden for ham er boldestribet i Jomfru Anegade, Olleren? Det lugter det jo af. Det er jo ligesom, er det ikke sådan, det fungerer til udlandet, til FCK og så hjem til Aalborg? Det er jo lidt sådan, det virker derude, men jeg snakkede med Allan Gorte omkring det her i det her transfervindue. Det var ikke noget, de lige kiggede på. Der er også noget med nogle penge og så videre, så det er jo selvfølgelig også, det spiller også ind. Jeg tror, han tjener væsentligt mere her, end de kan samle flasker ind til op i Aalborg. Ja, og så vil de så stående kæde ikke give ham væk. Det er en rigtig god trupspiller. Det der, det er jo, han er jo stadig er en rigtig god superligaspiller. Ja, præcis. Så god dreng. Ja, det er super god. Ja. Nu sidder jeg forbrilsk lige og leder her, fordi vi kunne være så heldige, inden vi gik af, at der kom noget holdopstilling, ja. Tænkte jeg lige. Nu vi er i gang med den der spillergennemgang, så hvad sker der med Ankersen? Jamen, der sker det, at han løber rundt og spiller højre bak hos FC København. Okay. Og hvad sker der så? Hvor længe gør han det? Jamen, det gør han bare til sommer. Indtil sommeren. Han skal væk til sommer, og det kommer han også. Det bliver ring 1. Det bliver ring 1. Men, kan vi ikke snakke noget liga? Jo, men så lad os da sige sådan noget. Tyskland kunne jeg da godt. Han kunne da godt spille Bundesliga. Altså, det niveau, han har, kan jeg også... Han kunne, HSV kunne rykke op, og så kunne han spille der? Det kunne være et godt bud. Så er der ikke så langt hjem, hva'? Også andre? Nej, slet ikke for ham. Han skal jo kun til Esbjerg. Ja. Men så er der... Ja, sådan noget... Frankrig har vel også begyndt. De kigger vel også stadig lidt mod Superligaen. Men nej, hvis der skal nogle penge ind, så er det agent? Jamen, det er ham her. Jeg har sådan en setting guy. Nå ja, som har en masse af de ordentlig kanon. Ja, præcis. Og ham, der også har... De allerdygtigste svensker, Robin Olsen, fik solgt Robin Olsen herfra for et monsterbløb, og har Lindeløf i Manchester United blandt andet, og Emil Forsberg. Ja. Så der er også, han kan godt finde ud af at sælge sine spillere. Ja. Vil han bare afsted for enhver pris, Ankersen? Ja, det er bare aftalen. Han har virket sådan et par gange, vi har snakket med ham, sådan lidt irriteret over snakken allerede også for et års tid siden, da man begyndte at snakke om at få hans erstatning på plads. Mm. Er det bare fordi, han ikke gider koncentrere sig om det endnu, eller? Ja, det tror jeg. Tror jeg bare det, fordi at det må ligesom gå sin egen gang. Det er jo sådan lidt ude i fremtiden, men det er nu. Altså, der er ikke så meget, og han spiller godt, og er jo altså en profil også på det her FCK-mandskab, så det hele ligger bare til. Og der er også købt en erstatning ind, det giver ingen mening at holde på ham. Selvfølgelig skal han videre. Og han har jo også landsholdsstatus nu, som jo... Han har landsholdsstatus, og ja, så spiller han jo her og har ramt og har løftet sit bundniveau, samtidig med, jeg synes også, at han har løftet sit topniveau. Han er bare blevet en bedre spiller, han er bare god. Og inden vi skal videre til det næste, så er der lige et par meddelelser herfra. Vi vil rigtig gerne have, at I stiller spørgsmål, når vi laver de her ting. Vi vil rigtig gerne have, at I liker og deler og fortæller jeres venner om det. Vi oplever altså, at der er rigtig mange, som liker vores ting og så videre, som ikke liker siden. Og det har vi altså brug for, at I gør. Så kan I ikke være søde og dele det med jeres venner på alle platformer og sige, gå ind og like drengene her. Hvis I synes, det vi laver er noget værd, så har vi sgu brug for, at der er nogle flere, der får set det. Så skal jeg også sige, at denne udsendelse også kommer som podcast, og vi er at finde på de fleste steder. Der kommer nogle links op. Man kan blandt andet finde os på Spotify, noget som mine børn var helt vilde op over, at man kunne finde Copenhagen Sundays på Spotify. Det var sejt. Jeg synes, det skulle være sejt. Og der vil jeg sige, at grunden til, at vi nu lægger tingene ud som podcast også, og sikkert også kommer til at producere en podcast, det er fordi nogle af jer har spurgt, om vi ikke kunne gøre det. Så skriv endelig med ønsker og forslag osv. Vi kan ikke opfylde alt, men kom med jeres gode idéer. Så er vi egentlig ved at være igennem, men jeg synes lige, vi skal runde en ting, fordi lige herovre på skærmen, der er AGF ved at spille sig i top 6. Mm. Og som jeg også skrev i går, i forbindelse med Esbjergs sejr, hvor Carlof Holse havde en stor fod med i spillet. Så hver gang der er et hold, der spiller sig ind, så er Brøndby jo... så er der en plads mindre til Brøndby. Så nu vil jeg lige give dig en presbald mere. Mm. Brøndby i top 6. Ja, det kan jeg sgu. Det er bare. Ja, det er sgu, det gør det.
fordi de har været så forrygende gennem... Ja, men som jeg kunne forstå, så tror jeg også, at nogle af de andre hold møder hinanden på sådan en måde, ja. så det næsten, så skal det gå helt skævt. Men for de vinder i, de tager point i Odense, det? Ja, det er jeg ikke sikker på, men jeg tror heller ikke, de skal bruge meget mere end måske 3 point, og dem skal de nok få skrevet sammen. Ja, det er reelt, er der ikke 6 hold for øjeblikket, der er bedre end Brøndby i Superligaen? Der er altså hele den der klump af top 6 aspiranter er jo stort set lige gode, og der er jo ikke, nogen, der er rigtig stort. Randers kvejer sig i dag, ikke? Og ja, præcis. Foran snitter i Sønderjysk, ikke? Hvor de skulle have brugt 3 point, så havde de også været med op i efter de har haft en god start egentlig på foråret, i hvert fald spilmæssigt. Så det ligner FCK, Midtjylland, det, jeg Esbjerg, synes, de to ligner AGF. Gode bud på top 6 i hvert fald, de to første. Det tror jeg, du har ret i. Og så hvad hedder vil du lægge hovedet på blokken? Nej, det vil jeg gerne. Jamen, det ser heldigvis ud. Det er jeg jo glad for. Jeg synes, det er fedt, hvis vi kunne få AGF med i top 6. Det synes jeg ville klæde top 6 helt vildt. Skønt. Skønt by også. Jeg har lige boet der lidt kort tid. Så man kan høre, at jeg ikke er decideret for Jylland. Nej, det kan man ikke. men tror du, det er... Hvis vi nu snakker barometeret igen, tror du, det er bedre for FCK chancen for at vinde, hvis Brøndby ikke er med i top 6? Eller tror du, det er lige så svært for Midtjylland at skulle snakke med dem? Ja, præcis. Det er lige så svært for Midtjylland. Og ja, hvis, måske er det faktisk en lille fordel. Jeg tror, at Midtjylland, et af de hold, de vil have svært ved at spille mod, vil være Brøndby. Og det skal I jo som FCK-fans også håbe på, at nogle af de her hold, som Midtjylland kunne have svært ved at spille mod, de kommer med. Men som jeg også sagde tidligere, Midtjylland kan bare det her Superliga. Det kan de bare. Og det er det, de kan. Ja. Ja. Så er vi ved at være til vejs ende for den her podcast. Podcast optakt, var det ord, jeg ledte efter. Tak fordi I kiggede med. Ja. Tusind tak, Michelle, fordi du er med. Det var slet. Det var hyggeligt. Det er så her, hvor vi nogle af os knytter nævnerne, du kan gøre det under bordet. Okay. Og siger, Forza FC.